Hej YouTube, det er Mester Ricardo her, og i dag, der har jeg lavet min første fucking video til den nye kanal, fordi jeg fandt ud af GK Gamers Awesome, tror jeg. Ellers så bliver jeg inde i den og den her. Jeg tror selv, det bliver den her, der bliver en main kanal. Mester V. Kato. Mester Advokato. Som I kan se, så er den helt ny, helt blank, ingen billede, ingen kanalgrafik, ingenting. Det nye design, goddag for det var. Det er fordi den er lige blevet lavet sådan her for 10 sekunder siden. Det er som om, det skulle være privat, ikke? Man får 20.000 subs på sekundet, hvis man laver en YouTube kanal, der er privat. Mega swag. Nå, ja. YouTube, jeg tror lige at pauser, indtil jeg finder tilbage. Og nu kommer Edna og Bob med deres sygt vilde, mega vildt, psykopatisk, psykopatisk, intergalaktisk, psykopatisk, Star Wars! Godt skuespil. Bob, hvorfor skal du rejse? Jamen, vi bor jo i Nordjylland. Ej, det gør vi altså ikke. Det gør vi ikke. Nej, glem det. Nej, det gør vi altså ikke. Vi bor i Nordjylland. Eller så godt. Hvad fanden tænker du på at finde menneske? Jeg fik du ikke 3 til geografi, mand? Din fucking noob, mand. Alle skulle være i Skotland, det ligger i Danmark, mand. Det fucking tart, det ligger syd for Fyn. Nej, det gør det ikke. Det ligger ikke syd for Fyn. Det ligger nord for Aalborg. Kompromis ligger midt på Bornholm. In the middle of nowhere. Nu holder du kraftedeme kæft. Alle ved, det ligger nord for Skanerne og Aalborg. Og hvis man er heldig, så rammer man Norge. Okay. Efter du kan ikke give mig ret. Hørte du ikke den sang, der kørte i baggrunden? Hvad skal du?